Josie Wrap. En skøn bluse, som også er lavet som kjole, og jeg vil lige præsentere for jer, hvordan man egentlig kan binde hende på intet mindre end tre måder. Josie er en wrap bluse, så den mest gængse måde at binde hende på er bare ved at binde en sløjfe her i siden. Man kan binde dobbelt sløjfe alt efter, hvor langt man vil have de her to sløjfer. Vil man ikke have ekstra fylde på siden i form af at have en sløjfe hende, så kan man altså binde hende her bagpå. Og igen, alt efter hvor lang blusen skal være, eller sløjfen skal være, så man binder den op, men så har man altså en bluse, der ser sådan her ud. Den sidste måde, det er min signaturbinding. Der tager man simpelthen en strop, fører den ned igennem BH'en, tager den anden strop, fører den ned igennem BH'en, så har man simpelthen en bluse her, og så binder man sløjfer. En eller to igen, afhængig af tegelset, for ikke at have, for ikke at træde i dem, så binder jeg dem lige op sådan her. Og så har jeg altså en sød sommerbluse, som sidder sådan her. Jeg synes, det er en skøn måde at bære hende på, så den her må være min favorit.